Hej folkens, og velkommen til en ny video. Jeg står i køkkenet her sammen med min super seje klient Josh, og vi skal til at lave pandekager. Og jeg tænker lige kort, du kan fortælle omkring, hvad der skal i de her pandekager. Vi skal have en god gang proteinpulver i. Vi skal jo have nogle gains. Lige præcis. Ellers så fra Lidl, sådan en rigtig lækker pandekagemix. Der ja. Er det halve kalorie i forhold til alle andre steder. Så et lille tip derude. Hvor meget koster sådan en? Det er 15-20 kroner. 15-20 kroner, okay. Og hvad skal vi ellers bruge her? Egentlig så er det bare mælk, proteinpulver og så mix her. Så skal vi lige have lidt vaniljesukker og lidt kanel i, og ellers så er det, hvad vi vil have på bagefter. Og hvor mange kalorier ish er der i sådan hele portionen? Har du husket det? Sådan udregning der? Jeg tror, det er omkring 800-1000, når vi... 800-1000, og så hvis vi deler det op i to, så er det fad 500 kalorier per. Cirka. Ja, jamen lad os da bare komme i gang med det. Du har allerede blandet det med mælk der, og så har vi selvfølgelig også en såkaldte PAM spray her, for at spare en masse kalorier i forhold til normal fedtstof her. Man kan jo se her bagpå, så er der 600 kalorier per 100 ml per spray. Her, så er der 0 kalorier, men jeg vil sige, at der er nok 4-5 kalorier per spray. Hvorimod hvis du bruger den her, så er der ofte sådan 70-80. Så der er mange kalorier at spare på den her, og den kan fås inde på Fitness Nord. Og så selvfølgelig proteinpulver fra Fitness Nord her, som er en vaniljesmag. Jeg synes egentlig, det er den, der sådan er bedst til pandekager. Lige nogle gange chokolade, den kan gøre sådan... Bange godt igen. Ja, ja, lige præcis. Men er der noget, jeg kan gøre? Skal begynde at skære noget jordbær eller et eller andet måske? Yeah. Jeg skulle næsten have haft mine forklæder med. Jeg har både et hvid og et blåt, og det ligger i Aalborg. Det har jeg slet ikke lige tænkt på. Det er lige ved, at jeg kan logge dig til bare at sende hele proceduren i forhold til opskriften. Så kan jeg bare smide det op på skærmen og sætte beskrivelsen, så det er nemt for folk lige at følge med i os. Til jer, der måske har fulgt med længe, 2016-17, der lavede jeg en 10.000 kalorier challenge, og det var faktisk på den her pandekage mix, jeg lavede den. Min editor kan lige lave throwback dertil. Men i dag, der skal jeg spise 10.000 kalorier. Det er så genialt, det her. Det er også mega hyggeligt, hvis man sidder med familien her. Så kan man sidde og lave pandekager på bordet. Du får det her nærmest hver weekend. Hver weekend, ja. Så det er sådan en tradition hver lørdag eller hver søndag. Hvor var det, du var fra på Sjælland? Jeg er fra Valby. Valby? Ja, det er helt københavner, du. Helt københavner. Det var selv ikke så lang tid siden, jeg var der. Jeg har en veninde, der lige har købt en lejlighed der, sammen med sin kæreste. Det er næsten helt inde i centrum. Hvor træner du så hen? I Fitness X, der ligger en 5 minutter fra mig. Ja. Så det er perfekt bare at kunne gå derover. Det er sgu da lækkert nok. Men Fitness X synes jeg også personligt bedre end Pure Gym. Altså, de har nogle bedre maskiner og det der. Det synes jeg også. Ja. Er den her farve her pandekager normal for, eller? Jeg vil sige, at de skal være lidt lysere normalt. Man kan ikke styre varmen, tror jeg, ikke nogen steder. Nej, det ser ikke sådan ud. Skal jeg sætte i gang en normal pande? Ja, lad os gøre det. Det er lige, hvad du lige kan følge med her forhold til MyFitnessPal. Det er super smart. Hvis I ikke allerede kender til MyFitnessPal, så kan man gå ind og track sin kalorier ved at scanne den her. Og så står der kalorier, og så indtaster man sin portion derinde. Der er 400 til sådan en her. Det er faktisk boom. Det er minimælk, tror jeg. Var det minimælk? Ja. Der vil den bare lige. Vi har brugt det, så har vi brugt 7 styks. Og proteinpulver. Det er så 4 scoops. Ja, det er. Cirka. Jeg det, er 100, det plejer at være 100 gram. Vi skal bare passe på med scoopsene, når man holder med. Ja, fordi at, hvis du tager et scoop, så er det faktisk 35 gram, selvom der står 25. Ja. Så det er 10 gram lige pludselig. Men nu ved vi, at vi vejede det op til 100. Vi vejede den nemlig op. Ja, så indtil videre har vi altså 900 og cirka 1000 kalorier. Så hvis man så topper det med jordbær. Igen, der er ikke særlig mange kalorier i jordbær. Der er omkring hvad? 30 kalorier per. Jeg tror, det er nummer 30. Ja, 30. Ja, jordbær per 100. Og så har vi banan. Det plejer at være omkring 100 kalorier per 100 gram. Skyr, hvor meget plejer du at tage der? 200-300 gram. Ja. Godt med skyr. Så det bliver cirka sådan 600-700 kalorier per person. Ja, når vi deler den op her. Ja. Men jeg tænker, vi kan smide det endelig op, når det er. Ja. Hvor mange pandekager plejer du at lave det her? Jeg tror, jeg fik det til 13 sidste gang. 13 styk. Nu må man sige, at vi får lidt forskellige pandekager nu. Ja, ja. Men det er jo så, det er. Men du har altid godt kunne lide at lave mad eller meal prep og så videre. Mm. Så har det også gjort det nemmere for dig at... Nu i forhold til dit vægttab og det. Altså, gør det nemmere, at jeg selv kan finde ud af at lave opskrift og alt sådan noget, ikke? Ja. Jeg behøver ikke at følge noget. Jeg går bare ind og kigger og så... Ja, og så får det til at passe ind i forhold til dine kalorier. Det er også der, hvor det har været meget mere fleksibelt for dig. Også bare fordi jeg synes virkelig, at hvis man kan finde ud af at track kalorier, er det sindssygt lækkert. Det gør det i hvert fald lidt mere frit leg i forhold til, at man kan spise, hvad man passer sig. Men det kan også, for nogen kan det jo være rigtig stressende at sidde og track sine kalorier. Men igen, altså for mig, jeg har også været vant til det, så du ved igen, for nogen fungerer det bedre for en kostplan, nogen fungerer det bedre med lidt mere FFH Max.
macros tracking. Hvor mange gange spiser du om dagen? 3-4 gange. 3-4 gange, ja. Alt efter, nu har jeg jo ligget nu... på 2100 længe, så... Ja, ja, det er det. Nu begynder du at få lidt mere. Så det er det lidt nemmere. Ja, det er det. Man har lidt mere frit leg. Ja. Det må også være dejligt efter et år. Det har været langt år. Ja, 45 kilo. Det er sindssygt, ikke? Ja, det er vanvittigt at tænke på. Ja, de tungeste var 125 kilo, og du vejer omkring 81-82 nu. Ja. Det er fandme vildt. Jamen, det hele bliver bare nemmere. Ja. Hele hverdagen bliver nemmere, og man bliver ikke forpustet, og man gør mange trapper på arbejdet. Ja, ja, ja. Det bliver også lidt nemmere, ikke? Ja. Føler du, det har været ekstremt hårdt at tabe de her 45 kilo? Hvordan føler du sådan det selv? Altså sådan processen i det? Starten var hård lige at komme i gang, men alligevel havde jeg et eller andet den her gang, der sagde, nu gør vi det. Mm. Der er ikke noget, der stopper det den her gang. Har du prøvet på at tabe dig førhen? Jeg har faktisk gjort det før. Okay. Hvor jeg cyklede meget på racercykel, og så fandt jeg en ny kæreste, og så, så hyggede man for meget, og lige pludselig så blev det hverdag, ikke? Og kom ikke ned at træne, og ja. Og så tog du det på igen? Så tog jeg på igen. Har du nogen sådan idé om, hvor mange kalorier du tror, du har fået, da du for at komme op og veje? Nej, ingen idé. Alt for mange. Ja, for man kan jo sige, som elektriker er du også aktiv generelt, så du skal alligevel mange kalorier for at tage det på. Ja, det skal man. Og så er det også over en lang periode på 4 år eller sådan noget. Ja, det er det. Det er jo ikke lige efter bare lige et halvt år. Og så lukker man øjnene. Det er ligesom om, jo længere du kommer, jo mere lukker du øjnene. Du ser faktisk ikke, hvor stor du er blevet, før du starter. Og så er det ligesom om, selvom du har tabt dig 10 kilo, føler jeg, at jeg er blevet større. Mm. Det er en mærkelig følelse. Men i momentet, når du er i det, så føler du ikke det overhovedet. Altså, det er ikke en ting, du tænker over, at du er så stor, som du er. Og det tror jeg, der er mange, der har på den måde. Men det tror jeg bare sådan en underbevidsthed på en eller anden måde sådan er med til at skubbe det væk. Og sige sådan, hey, det er okay, rigtigt, eller? Du ved godt, at du laver noget forkert, og du ved godt, du gerne vil tage dig, men det gør ikke noget. Altså, det er jo lige meget, ikke? Nej, det er det. Skal vi prøve at have i gang i den her igen? Ja, jeg tror, vi skal have gang i den der. Ligesom om, at det vil ikke i dag, det her. Så begynder vi lige på mixeren her igen. Hvad så har du kunne mærke her på det seneste? Nu har du lagt på de her 2800-2900 kalorier det længere tid. Kan du mærke forskel nu, efter du begynder at få de flere kalorier? Ja og nej, for jeg har også fået nyt arbejde. Ja, så du har og mere skal aktiv, bevæge mig meget mere, så det vil sige, at jeg tror faktisk ikke, jeg kan mærke så stor forskel. Men jeg tror også, det bedste at gøre er at skrue stille og roligt op. Det er i hvert fald det, som jeg oplever bedst, især når man har været i gang med så stort et vægttab, fordi ellers så ender man bare med, at man ikke helt sådan ved, hvor mange. Fordi at hvis jeg også bare skruer dig for hurtigt, og du tager for meget på hurtigt, så er det sådan, det er nemmere sådan stille og roligt skrue op i forhold til det. Også især når man har været vant til at få så lidt kalorier til sidst. Ikke? Og det er jo klart, at hvis man skal tabe så mange kilo, så bliver man nødt til at komme ned i den mængde kalorier. Men du spiste jo også, inden du kom til mig, der spiste du også mindre, gjorde du ikke det? 1600. Ja, 1600. Men det var også kun lige til sidst. Inden der har jeg kørt de der 1900 til 2100. Ja, lige præcis. Men jeg kan tydeligt mærke en større midt. Ja. Den var der aldrig før. Nej, det er jo det. Man er altid sulten i starten. Det er jo ligesom også nu, for eksempel, jeg ved dem, der har været på konkurrence, selvom de begynder at få mere mad og så videre, så kan de ikke undgå, at de lige har en dag, hvor de overspiser totalt. Fordi de har sultet kroppen så lang tid. Så klart, så kan man ikke undgå, at man lige pludselig får sådan et. Du havde også lige en dag eller to. Jeg har haft nogle dage i løbet af tiden, hvor det blev til cheat day, ikke? Ja. Hvor man bare har spist, hvad man havde brug for. Og alligevel er det gået nedad, så det er jo... Jamen, det er også det. Jeg tror også bare vigtigst, det er jo bare, at man kommer back on track op på hesten. Jeg tror, hvis der er rigtig mange, der sådan ligesom fejler et vægttab der, hvis de falder i en gang, så er det bare sådan, så kan det hele bare være lige meget. Så fortsætter de bare på den dårlige rytme. Ja, det er forkert mindset. Ja, det er jo det. Fordi det er sgu okay, at man har, og det er også okay, at der er sociale arrangementer engang imellem, hvor man lige kan hygge sig osv. Nu har jeg også holdt ferie den her uge, der har jeg også fået betydeligt flere kalorier, og det kan godt være, at jeg er gået 2 kilo op. Men igen, det ryger også igen. Det har vi jo også set op til flere gange. Men det er også det, altså, også, som jeg sagde til dig, at lade være med, og især når man er været en uge, du på ferie. Det er heller ikke, fordi den uge kommer til at gøre, at du tager de 45 kilo på igen. Og nogle gange vil det kun være godt til dig. Præcis. Og bare lige sådan kan slippe dig, så du også ligesom klar til at komme tilbage til rutinerne igen. Man kan også sige, at nu du har haft 14 dage, hvor det virkelig har været tof med arbejde og så videre. Nyt arbejde og alle de her ting her med... Overarbejde. Masser af overarbejde. Og måske ikke lige magtet at træne, men det gjorde du alligevel. Jeg kom igennem den første uge. Ja. Uge nummer 2, der var der lige 2 træninger, der skippede. Det var hårdt for knæene at ligge på knæene hele dagen og arbejde. Så det var bendag, det gik ud over. Vi skal også hakke noget chokolade. Skal jeg lige finde et fræt til det? Ja. Hvor meget chokolade bruger du? 20 gram. 20 gram. Per portion. Der skal bare lige være lidt, ikke? Ja. Har du altid interesseret dig for at lave mad? Eller er det sådan senere år? Ja, det har jeg altid godt kunne lide. Ja. Hvad er din absolut livret? Og det skal være fuldstændig lige meget, hvad kaloriemæssigt vi tænker på, men bare sådan din absolut livret. Generelt, når jeg gerne vil have noget godt, så plejer jeg at lave en rigtig god bøf. En lækker steak. Yes. Det kan altså også noget. Det er virkelig også noget, jeg er blevet fan af her for tiden. Altså, jeg har været kæmpe sucker for sushi, men efterhånden så er jeg faktisk også blevet ret fan af at få sådan en ordentlig steak med noget god sovs og nogle gode kartofler eller et eller andet til. Det er jo der, airfryeren kommer ind. Ja, den er genial. Den store XL Philips der. Ja,
den har vi også. Den er virkelig gudsgave. Og så bliver de bare endnu bedre fritterne, når du bruger noget af det der Pam spray der. Ja, lige præcis. Hvor mange år har du så trænet? Jeg har gjort det on and off, siden jeg var 16. Men jeg tror i år, der har jeg lidt over 100 træninger i hus allerede. Og sådan, mand. Det er nok, hvad jeg har gjort resten af mit liv til sammen. Det er sgu vildt. Allerede 23 har været det bedste år so far med træningsmæssigt. Det har det. Vi har nået meget allerede. Nu bliver det jo endnu federe. Nu skal du i gang med en proces, du aldrig har været i gang med. Mm-hmm. Og begynder sådan at bygge rigtig muskelmasse osv. Det bliver fandme også fedt. Det gør det. Hvor kendte du egentlig mig igennem? Det var igennem. Instagram. Instagram? Har du set min madvideo eller hvad? Ja. Ja. Det var faktisk over Instagram rigtig meget til at finde madvideoer og sådan noget. Så der er jeg en masse andre trænere også, og så fulgte jeg ligesom med et godt stykke tid og ligesom prøvede at finde ud af, hvem passer bedst til mig, og skal man gøre det, skal man ikke gøre det. Jamen, det er jo det, og jeg tror også, det er vigtigt, som jeg også siger til alle dem, der starter i forløb hos mig, det er jo bare sådan, jeg tror bare, det er vigtigt, at man vælger en, man selv sådan kan spejle sig i, og en, man måske også føler personligt giver mening for en. Det er meget vigtigt, at man ligesom har et eller andet relation der. Ja. Det er det. Jeg har for eksempel et Lukas, det er virkelig en rørende historie, synes jeg. Det er en gut, som var ved at få anoreksi 15 år. Mor tog kontakt til mig tilbage 1,5 år siden, og der var jeg sådan lidt... Jeg vidste ikke helt, om jeg skulle tage imod den, fordi den var sådan risky, især fordi han havde spiseforstyrrelser osv. Han vejede jo fandme kun 46 kilo, og han var 1,70 eller sådan noget. Ja, han kom på forløb hos mig, og han trackede også sine kalorier. Og han gik jo for at spise 1,500 til 3,000 kalorier, og han gainede 23 kilo på 1,5 år. Men det vilde var, at han fik sixpack og hele lortet, altså virkelig, han rykkede sig. Hele familien skrev til mig, at de er virkelig taknemmelige for at få ham tilbage, altså Lukas, fordi han var jo ikke til stede før hen i tiden. Og det. Prøv at tænke 15 år, hvis han bare fortsatte i den rytme, som han var, så er det jo ind med måske muligvis desværre måske gået hen og været død af det, fordi at spiseforstyrrelse, det er sgu ikke for sjov. Ej, det er det, er det ikke. Fordi han underspiste jo totalt, og han kunne ikke engang gå til fodbold mere, fordi at han ikke havde noget energi. Altså det er jo heller ikke sjovt, og den dag i dag har han det godt, og han spiser godt med mad, men det er jo bare allerede i en alder som 15 år, ikke? Så det er jo bare fedt at være med til at lave en livsændring på den måde også. Ja. Også bare se, hvordan familien har virkelig sådan... Det. Ja, lige præcis. God portion for 1000 kalorier, ikke? Ja. Hvad var det? 50% protein, tror jeg. 43%. 43. Hvor mange protein er der i hele portionen? 114 gram på det, vi har lavet nu her. 114 gram. Og det er uden vores skyr. Så er der altså proteiner for hele dagen, hvis man spiser nærmest den hele portionen. Ja. Jamen, det er derfor, at det er faktisk en ret god morgenmad at bruge. Ja, hvis man gør med at få sin... Så ligger det også en god bund. Altså, proteiner, det mætter jo også mere, ikke? Mm. Har du så gået til nogle sport egentlig sådan? Nej. Du har aldrig været? Nej, okay. Jeg har brugt cyklingen der for nogle år siden, ikke? Ja. På racercykel, hvor meget amatørløb, at man så lige kørte 120 km på en lørdag, og så ude og træne et par gange om ugen og sådan noget, ikke? Ja, 120 km, det er altså lige en god chat. Det er en god chat. Ja, men det er jo vel også nemmere at cykle på sådan en racercykel. Altså, jeg har også en kammerat, der lige er begyndt på det. Professionel bodybuilder, Mathias Hall. Han er jo begyndt at cykle sindssygt meget. Sådan lige oven i bodybuildingen? Ja, det er han så skruet ned for nu. Okay. Det er ikke ham mere. Nu har han familie og så videre, det er den, han prioriterer. Men er god for at være 135 kilo bodybuilder med sixpack og til at være cykelrytter nu. Ej, jeg tror bare, det er måske bare hans ting nu, ikke, at han har fundet det. Man skal ligesom finde der, hvor man får lidt ro i hovedet. Ja, det er jo det. Og det føler jeg, det er træningscenteret for mig. Og for mig. Det gør sindssygt meget. Det er bare det der med, at jeg kan koble af. Der er ikke nogen mødepligter. Det er mere det kan jeg også godt lide. Det er lidt en sport for sig selv. Det du ligger i træning, det får du også igen. Det er sådan det mest fair sted for alle, synes jeg, fordi at jo mere du ligger i det, jo mere får du også tilbage. Man kan ikke forvente, at man får meget tilbage, hvis man alligevel ikke ligger noget i det. Nej, du skal yde. Ja, lige præcis. Og så synes jeg også, det giver mere energi og overskud. Der er ikke noget bedre efter sådan en lækker træning. Så smider du under der. Smider jeg lige sådan en normal vej af det, ikke? Men ja. Tager vi det lidt. Vi tager det lidt på gefylen i dag. Gør du så mellem alle der? Ja, det kan jeg godt lide. Sådan lige. Ekstra proteins. Yes. Hvis der ikke var nok i pandekagerne i forvejen, så kan man tage det lidt mere afslappet resten af dagen. Ja, så er det også en god bund. Det er det. Og nu skal vi ned og træne bagefter, ikke? Det er det. Så tænker jeg også lige, at vi kan gå en tur eller efter her, næsten lige for at slå mave over det. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Jeg føler næsten, det er sådan lidt en kage-agtig. Lavkage. Ja, lige præcis. Protein-lavkage. Protein-lavkage. Jeg tænker, at vi kan smide macros og kalorier i alt, og så kan man dele op i to portioner, så svarer det jo til det, som vi har her. Det kan godt være, at i starten så det ikke så kønt ud med de der pandekager, der, men den der er blevet en del pænere. Ja, man kan skjule meget med lidt skyr og lidt bær, ikke? Ja, og så dressing og alle de her ting her. Og så lige lidt bodylabs også ovenpå. Og man ikke glemmer. Man føler bare, at der er mange flere kalorier, når man begynder at putte så meget fyld på her. Og det er det, der er trækket. Bærene og frugten. Og så er det altså, de virker til at være nogle gode jordbær. Ja, det ser sgu godt ud. Ja, det ser fandme godt ud. Mine ser måske ikke så.
Den er ved at falde fra hinanden. Det cutter vi. Altså, ærligt, der er 700 kalorier her. Altså, jeg føler lidt, det ligner sådan, det er 2.000 kalorier. Lad os se, hvad det kan. Godt med snask med. Ej, det er fandme godkendt. Det kan noget. Mm. Og hvad var det, du skulle træne i dag? Vi skal have upper body. Upper. Det gør også meget med de her jordbær. Mm. Helt vildt. Det gør bare meget med de der bær og banan og... Og så lige skyren imellem der. Mm. Det var for din french toast, at jeg tænkte. Ja, den french toast, jeg lavede på et tidspunkt, var det 800 kalorier. Mm. Man føler meget mere her. Men french toast, det er så altså genialt, hvis man ikke vil til at lave pandekager, så bruge noget toastbrød. Mm. Og hvis man har noget toastbrød, der er ved at være sådan for tørt, så er det faktisk super nice at bruge det. Fordi man kan ikke rigtig smage det, hvis du ved toastbrød, hvis det lige er lagt for lang tid ude. Det var super lækkert at lave french toast. Så det var faktisk det, jeg fik ideen fra. Ja. Og så brugte du syltetøj, så tænkte jeg, prøver vi lige med nogle bær. Ja, det er også bedre. Ja, men der er også sæson for gode jordbær lige nu, og chokoladen der er også god. Jamen bare lige lidt, og se, jeg var 40 gram af, og vi ikke engang brugt det hele. Nej, prøv at overveje, du har spist det her, og så alligevel formodet at tabe dig så mange kilo. Jeg tror, der er rigtig mange, der tror, man ikke kan spise det her. Ja. Men altså, du er godt bevis på, at man kan tabe 45 kilo ved at sidde og spise sådan noget her. Ja. Det er vildt. Hver dag, hvis du vil det. Ja, og det er også det, som jeg gerne vil lære folk. Jeg føler lidt, det er forkert at sige. Det her, det må du spise, det må du ikke. Selvfølgelig, hvis du tager på Mac'en og spiser cheeseburger, så får du bare ikke særlig meget for mætheden. Prøv at tage ned og træne på dem, så se, hvor godt du har det. Ja, energi, det falder også. Ofte er det også sådan, når man har spist en burger, så er du sulten igen. Mm-hmm. Men du kan jo lave en lækker, sund burger selv. Mm-hmm. Burger er også et rigtig godt eksempel. Masser af gode ting i. Ja, det er jo det, gode macros. Jeg har lavet den der burger, jeg lavede, hvor det er det der brioche-boller der. Mm. Der er omkring 180 kalorier i, og så 100 gram med 3-7 oksekød. Ikke særlig mange kalorier. Der er omkring kun 300 kalorier i den burger i alt, og den mætter seriøst. Mm. Og det kan godt være, at der er 300 kalorier i den, men en cheeseburger med føler, den her den mætter dobbelt så meget som en cheeseburger på 310, ikke? Så det handler jo bare om at finde de gode alternativer. Man kan jo sagtens lave en sund version af mange ting. Det handler bare om at være kreativ. Det gør det. Helt sikkert. Men du har brugt en app og meget Instagram til at finde de her. Mm-hmm. Hvad får du i hverdagen til morgenmad? Enten så har jeg kørt meget, det er fra en af de ting, du har givet mig til morgenmad med skyr og Isis granola. Ja. Og lige i øjeblikket, der kører jeg bare havregryn, fordi jeg skal have noget energi. Og det mætter bare. Det mætter, og jeg skal have noget at arbejde på. Det er det. Man kan nylt holde sig med til 4-5 timer på det. Jeg spiser klokken 4:30, og så spiser jeg igen klokken 9. Ja, altså 4 timer der. Ja. Men det er også det, altså havregryn, ikke? Det er billigt, det er hurtigt, og det mætter. Faktisk lidt sjovt med Julie, min kæreste. Hun var sådan totalt mod havregrød og sådan noget, og ikke spist det flere år. Jeg sagde til hende, på nu begyndte vi på cut, og så sagde hun til hende, du bliver nødt til at tage noget der med dig. Hun levede på 16 kalorier for 400 kvinde, og hun blev mega sulten hele tiden. Og så tænkte hun, nu giver hun den chance med grød, og så sagde jeg prøver lige at lave grøden til dig med proteinpulver og alt det der. Og så endte det med, hun spiste den 2-3 gange om dagen. Yeah. Og der kan man se, altså jo, igen... Nogle gange kører jeg også bare ind om aftenen igen havregrød, hvis jeg er virkelig sulten og ikke lige gider at lave mad. Og... Man kan jo lave den mega lækker. Min favorit havregrød lige nu, det er egentlig bare i mikroen med vand og alle de her ting her. Lidt salt i, vanilje, proteinpulver, pålægschokolade ovenpå, så putter jeg noget æble på, og så sukrin og kanel. Og så kan jeg også godt finde på at toppe med nogle af de her dressinger her. Og det smager mega godt. Jeg føler lidt, det er sådan kageagtigt, og hvis den får lov til at ligge det i en time eller to, så er faktisk endnu bedre, når den lige er kølet ned. Ja. Så bliver den lidt fast. Generelt om morgenen, så magt. Det er bare ren havregryn og vand. Nu står jeg også op klokken 7-agtigt. Ja. Og jeg plejer jo, i forhold til mit arbejde, så plejer jeg bare at spise først klokken 8. Men i forhold til dit, så giver det jo mening, du skal afsted. Du får ikke tid til at spise, når du er på arbejde, når du er fysisk. Nej. Jeg er lidt mere fleksibel jo. Det er både godt og ondt at have et stillesiddende arbejde som et. Fordi du bliver hurtigt sulten hele tiden, fordi du måske ikke laver så meget. Hvorimod dit arbejde, så glemmer du måske lidt, det at du er sulten. Det gør du 100%. Og du har ikke tid til det. Nej, det er det. Det er ikke sådan, du er i gang, og du går, så tænker man ikke på bad. Jeg sidder fandme tit, når jeg for eksempel har kottet ned til sommer og sidder. Så prøver jeg faktisk at komme ud og lave så meget som muligt, fordi så glemmer jeg lidt mad. Hvis man sidder stille, selvom jeg arbejder, så alligevel, jeg kan lige snakke et eller andet. Det er det værste ved kott, det er weekenden faktisk. Fordi det er der, du har tid til at spise alle de ting, du ikke må. Ja, der slapper man lige pludselig af. Jamen, det gør man. Hvordan, altså, på det tidspunkt, da du var tungest, var du også elektriker på det tidspunkt. Mm-hmm. Hvordan var dit arbejde så? Jamen, på det tidspunkt havde jeg også meget kontortid. Okay. Nu er jeg skiftet til mere, hvor jeg selv er ude at skrue igen. Så lidt mere fysisk nu? Ja. Det har ikke været noget med årsagen, fordi du var for stor, du valgte at tage det måske lidt mere sådan, hvor du sad ned og arbejde. Nej, det er mest det senere det. Hen i livet, at jeg gerne vil væk fra at skrue. At, okay. At man måske gerne vil passe lidt på sig selv, at jeg ikke skal slide mig selv op på arbejde. Ja, så long term.
Ja. Hvordan var sådan din hverdag generelt dengang? Altså sådan den overskud, da du var 125, altså sådan kontra nu? Overskud er meget større nu, mindre træt. Og, altså i den her uge har jeg været rigtig træt, det der med at gå fra 100% til 0. Ja, det er nogle gange det der med dovenskab, afler mere dovenskab. Jeg føler lidt, nu mere aktiv man er, nu mere energi har man faktisk, fordi man så vender sin krop til det. Mm-hmm. Men så når man endelig kommer ned og slapper af, så er det ligesom der, hvor man virkelig rammer muren. Og du ligesom også har været ramt af sygdom i starten af ugen og de her ting her. Det er ligesom alt det, bare. Det ramlede bare. Ja, lige præcis. Mm. Har du nogle målsætninger efter nu, når vi begynder at, ligesom, skal til at bygge muskelmasse nu? 85-90 kilo, tænker jeg. Ja, stille og roligt. Og lige nu, der ligger du på omkring de 82-ish. Ja, og så skal vi ned i fedtprocent, ikke? Ja, det må også være fedt at sådan endelig skulle tænke, nu er det mad og masser af energi, masser af overskud, den her proces, du skal i gang med, efter nu har man været i gang med så stort et projekt med vægttab. Det er det også. Jeg tager det også sådan lidt mere afslappet nu, at vi cutter ikke, så jeg skal ligesom lige lære mig selv, det gør ikke noget, du lige går lidt over en gang imellem. Jamen det er jo det, og det er også helt okay, det gør jeg også selv. Mm. Jeg har jo også for eksempel, jeg har sådan typisk en eller to gange om ugen, hvor jeg sådan lørdags der var ude og spise sammen med nogle venner og få sushi og det. Og det er jo ikke sådan, at jeg sidder og tæller, hvor mange kalorier jeg har fået der. Der er sådan lidt, okay, jeg hygger mig der. Og så har jeg også altid bare en bedre træning dagen efter, fordi jeg har fået godt med mad. Så det er sådan lidt den vej, jeg drejer det hen til, i stedet for at være negativ over. Jeg tror, der er rigtig mange. Det havde jeg i hvert fald sendt førhen, hvis jeg ikke sådan kunne få lov til at tracke mine kalorier, så var så min dag bare ødelagt. Men det er også bare vigtigt at tage det til en positiv ting og sige, okay, så man er også social, man hygger sig og lidt pakker de der andre ting til side. Og så bare se det som, at man kan få en god træning dagen efter, ikke også? Men det er noget, man lige skal lære, helt når man har næsten brugt halvandet år på at tabe sig. Ja, det er det. Så er det jo svært at have det der mindset med, at det er okay, jeg tager lidt på. Ja. Det er lige en del af det. For det har man ikke gået efter før. Ja, man har jo været vant til, at vægten skal bare ned. Mm-hmm. Og det er jo også bare en proces, og jeg tror også, det er derfor, jeg synes, det er super nice, det vi reverse diet, for jeg kunne sagtens bare sige, fuck det, du får bare 3500 kalorier, bum, men så lige pludselig der med, at du tager 4-5 kilo på og sådan noget, så tit er dit hoved ikke med. Og det er ofte der, og det er også bare trælsomt, får man nogle negative tanker og så videre. Det ser jeg også ofte med folk, hvis det er også bare derfor, jeg siger, at når folk er i gang med et vægttab, så siger jeg så, for din egen skyld, så tag lige en måned to mere med mig, for lige at sikre os, at vi får den bedste afslutning, end jeg bare siger, at vi er færdige med vægttab, nu står du på egen ben, så går den bare galt for rigtig mange. Og det er også bare synd, synes jeg. Fordi hvordan skal man håndtere et vægttab efter? Det er jo spørgsmålet for rigtig mange. Altså man tænker jo bare, om vi går bare tilbage til normal rutiner, men så ender det måske med, at man tager de der dumme kilo på igen, ikke? Det normale før, det var jo det, du gjorde galt. Det er jo det, og du har lært, hvordan man taber, men du har ikke lært, hvordan du skal forholde dig bagefter. Ja, lige præcis. Holde vægten, eller bare begynde at bygge muskelmasse uden at tage unødvendigt fedt på. Motivationen, hvordan har den egentlig været? For ligesom at sige, okay, nu går jeg fandme i gang med den her vægttabsrejse. Altså, hvad var det, der sådan sagde, at nu skal det fandme lykkesagtigt? Jeg tror, jeg bare sagde til mig selv, det er nu. Og så startede jeg bare fra den ene dag til den anden. Jeg vidste godt, hvordan jeg skulle starte det ud og alt det der. Jamen, så havde jeg tabt mig 35 kilo, og så tænkte jeg, der stagnerede jeg. Og så tænkte jeg, nu prøver jeg at gå skridtet videre. Mm. Jeg vidste jo godt, at det var fordi, jeg skulle have noget træning ind, men derfor er det meget rart at have en, der ligesom har rigtig styr på det. Ja, lige præcis. Føler du, du har lært meget med, altså på forløbet så far indtil videre? Det synes jeg. Bestemt kaloriemæssigt og de makroer, jeg skal have, og mindsetet. Og jamen, helt sikkert. Hvad med træningsdelen? Jamen, der har du alle de gode videoer, hvor man ligesom kan gå ind og se, hvad man skal gøre, og hvor mange øvelser, der skal til, den måde, du kører programmerne på. Og jeg føler også, det har været nice lige at få filmet de personlige videoer osv., så der var rigtig mange af dem. Men det er også noget, som lige hver 85, der skal i hvert fald filmes flere i fremtiden med. Jeg valgte sådan at sige, okay, jeg filmer de øvelser, som jeg ved, sådan ofte folk har spørgsmål ind til, eller jeg ofte også selv vil køre. Fordi selvfølgelig, der findes 1000 forskellige øvelser, men det er jo ikke 1000 øvelser. Ja. Men altså, jeg har faktisk en lille gave til dig. Nej. Ja, ja. For jeg har lige pakket her. Du får lov til selv at lige åbne den her. Ej, hvor lækkert. Så er der sgu lidt godter der. Lidt af det hele her. Lidt snacks. Ja, proteinchips. Har du smagt dem? Ja, jeg har faktisk nogle med på turen. Sådan. Men så er der jo flere der. Lidt forskellige der. En masse forskellige proteinbars. Også dem her fra M&M's, der er de faktisk ret nice proteinbars. Nice. Så har du lidt godter der på vejen i hvert fald. Tak. Jamen selv tak. Jeg håber, du kan bruge til noget. Helt sikkert. Hashtag sponsor Fitness Nord. Er det ikke det, man skal sige? Nå, Joss, lad mig høre sådan lidt omkring dig. Sådan, hvem er du? Og sådan kort fortælle lidt omkring dig. Jeg er 30 år fra København. Jeg er elektriker. Det har jeg været i. Jeg har været udlært i snart 10 år. Sådan. Jeg bor sammen med min kæreste Maja i København.
til vores lille andelslejlighed, og vi har været sammen i snart 5 år. Du har været igennem stort vægttab her sidste års tid, hvor du har tabt 45 kilo, og nu skal til at i gang med at lean gain og så videre. Lad os tage det næste her i forhold til, hvordan var din selvtillid egentlig dengang? Du var allertungest. Den har ikke været særlig høj. Nej. Altså igen, man lukker lidt af og lader som ingenting, lægger det lidt væk, og det tror jeg, der er mange, der kan genkende til. Ja. Og det er først, når du kommer rigtig i gang, så er det vigtigt at have nogle billeder, fordi i starten, så tabte jeg mig 10 kilo, tabte mig 15 kilo, og jeg kiggede i spejlet og tænkte, hold kæft, jeg bliver større og større. Så tager man billederne frem, og så ser man, at det passer ikke. Og det er jo derfor, det er så vigtigt at tage formbilleder. Man kan se på vægt, den rykker sig, men man stiger sig selv blind, fordi man ser på sig selv hver dag. Og det er jo klart, man rykker sig jo ikke særlig meget fra dag til dag, men for en uge, for en måned, 2, 3, 4, et år nu, ikke, så er det tydeligt at se. Altså sådan, du ligner en helt anden person. Også når man især kigger dig i hovedet. Altså, jeg tror ikke, man ville kunne kende dig, hvis du havde tøj på, så tænkte man så dig selv i hovedet. Du ligner jo ikke Josh på 125 kilo. Altså, det er jo en helt ny version af dig selv. Hvordan har det egentlig været at have mig som coach so far? Jamen, du motiverer mig jo rigtig godt. Du er god til lige at komme med sådan en video og lige sige op på humøret. Du gør det fandme godt. Og, jamen, giv et godt klap på skulderen, ikke? Ja. Man ved godt, man gør det godt, men derfor er det meget rart lige at få det at vide alligevel. 100%, og det er også bare det der. Jeg tror også, jeg ser i hvert fald rigtig mange sådan, at det her med, at man har mig at spare med, at det er lige pludselig ikke sig selv, man skal stå til ansvar for, men man svigter også på en eller anden måde mig, hvis man heller ikke. Så det er også mere motivationsfaktor til at sige, hey, lad os give den fuld gas-agtig. Helt 100. Ja. Og så synes jeg også, at når man har træningsprogrammet, så er der et flueben. Okay, når alle fluebenene er sat, så må jeg gå hjem. Ja. Der er et eller andet der også, der hjælper. Så det er sådan succesagtigt? Ja. Dagens to do? Jamen, det er det. Ja. Og, altså tit, især i starten, der gav jeg den jo dobbelt op af det hele. Og ja. Nu tager jeg den sådan lidt mere opvarmning, og så tager jeg sættene, og så går jeg hjem. Ikke? Nogle gange er mere ikke bedre. Nej. Tværtimod, hvis man heller ikke har energien til det og det videre, så helt sikkert. Jeg tænker også, det er folk derude, hvad har du egentlig spist for at tabe de her 45 kilo? Nærmest hvad jeg har lyst til. Jeg bruger tit weekenden, bruger jeg pandekager. Til ligesom at føle, at man får det, man har lyst til. Og burger, pizza på tortillabunden, pasta. Jeg plejer egentlig bare at bruge mig i fitnesspal og kigge, hvad har jeg af kalorier? Min frokost er jo altid planlagt. Der bliver altid lavet meal preps til hele ugen. Ja. Jamen, så aftensmaden og alt det andet, det bliver sådan lidt, hvad har jeg lyst til, og hvad der er plads til, og hvordan skal jeg lige regulere? Skal jeg have lidt mere kød? Skal jeg have lidt mere grønt? Ja, så længe det passer ind i din kaloriemængde. Ja, og protein og... Ja, lige præcis. Jeg tror, mange derude, de tror, at de skal leve af kylling, grøntsager og så videre og salat for at tabe sig, men i sidste ende handler det jo egentlig bare om at ligge i kalorieunderskud. Det kan være sindssygt svært for mange, men der har det jo været sindssygt nice for dig, fordi du har kendt til tracking kalorier, som jeg ligesom bare har sagt, okay, du har de her kalorier, du har de her macros i forhold til protein, kulhydrat, fedt. Det er det, du skal gå efter. Mm-hmm. Og så har du selv bare sagt, ved du hvad, jeg meal prepper det her for de kommende uger, og du har været god til at sende billeder af det mad, du har lavet osv. Pandekager, vafler, altså du har fået lidt af det hele, og det har været helt almindelig mad, som man tænker, man ikke kan få på et vægttab. Yeah. Alligevel har du tabt 45 kilo, ikke også? Det tror jeg, der er mange, der ikke tror, man kan, at det skal være sådan en drinkkur. Altså man har jo tit hørt om det her, så må du ikke få kulhydrater. Altså det er jo bullshit. Og det er jo bare ikke overleve uden. Nej, det er det. Og kulhydrater er jo bare så vigtigt, for vi ligesom også har energi. Yeah. Og nogle gange skal folk også se det sådan, at jo mindre energi vi har på dagligdag, jo mindre kan vi overskue, jo mindre gas kan vi give den, lige med at vi faktisk forbrænder mindre, men ofte det her med, du begynder at få flere kulhydrater, du begynder at få flere kalorier, så har du også mere overskud til at give den mere gas ned i centret. Du har måske også mere overskud til at komme ud og få gået en tur. Og det gør jo også bare i sidste ende, at du faktisk måske forbrænder mere dagligt, end hvad du havde gjort, hvis du spiste mindre, ikke? Ja, der er også mere energi nu til ligesom at kunne de ting. Det har ikke altid været sjovt på 2100 kalorier at skulle ud og gå. Nej, der er ikke på samme måde som nu, hvor du får 2800, ikke også? I forhold til det hele, synes du, det har været pengene værd at være på forløbet hos mig? Helt 100. Hvis man vil gøre noget godt for sig selv, det bør man jo gøre. Man bør ligesom prioritere sig selv, så synes jeg helt klart, det er pengene værd. Som jeg altid har sagt, den bedste investering, du kan lave, det er sgu i dig selv. Du kan sagtens finde de penge i budgettet eller andet. Ja, det er det, så det handler bare om prioriteringer i sidste ende. Og man kan jo sige, det er jo heller ikke for evigt, at man offer de penge, men så er der jo andre mange, det giver meget mere værdi på andre parametre end den dag i dag, du har mere overskud, og du har tabt de kiloer. Har det bedre? Generelt bedre, ja. Og det er fedt at høre. Skål. Cool. Så er det tid til en solid op- og træning. Det er jo så smart via min app, så kan jeg gå ind under min coaching, og så kan jeg egentlig bare track hans træning, som man normalt gør på sin telefon. Men jeg tænker, det er lidt sådan en træls, at du skal stå og track, så kan jeg stå ved siden af. Vi starter ud med en overhead press. Jeg håber, du er klar til en solid træning og blive kørt igennem. Okay, vi kører den første øvelse her, som er en overhead smidtstativ skulderpres her. Vi kører lige et par varmeopsæt her for lige at sørge for ledvæsken ude i skulderen, men også lige gør os klar til at køre de tunge løft her. 6-8 reps her. 3 sæt. Og igen, du kan også køre den med skulderpres, du kan også køre den med håndvægt, hvis du bedre kan lide det, men du kan også køre en overhead middle toe press, hvis det er.
Og Josh han træner 5 gange om ugen, så jeg har lavet et push-pull legs op- og lower-program til ham, som sørger for at ramme alle muskelgrupper 2 gange om ugen. Og det her, det er den anden sidste dag, så har du lige lower i morgen, ikke? Ja, vi kører lidt af de samme øvelser, men fordi vi lige træner et andet center, så kan Josh også lige få lov til at prøve nogle bedre maskiner, især til ryg. Ja, 3 gange. God form. God form. Trykke, trykke, trykke. Ja, tak. Og så trykker vi igennem. Trykke, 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 trykke. Ja, tak. Ja. Stærkt. Okay. Det er jo alt for let, det her. Stærkt, stærkt. Det er 10 reps der. Tid til nummer 2 øvelse, som er en machine row her. Så vi har lige en rygøvelse her på op ad dagen. Hvis du holder lidt længere nede, hvis det er mere naturligt for dig. Og så trække med albuen, ja tak. Så det der er fokus på, når vi skal træne ryg, så det er altid en god tommelfingerregel. Jeg synes, den gør for rigtig mange, også personligt mig selv. Jeg forestiller dig, at du sådan skal trække med albuen, og så have den ned i lommen, fordi så nakker man ryggen meget bedre. Fordi ofte, hvis man ikke trækker med albuen, så ender man med at trække med bicepsen. Ja, så godt med sådan en booster her. Og en monner. Den hvide monner, det er så sådan en sikker vinder, som alle kan lide. Sikker vinder. Hvis jeg altid skal købe en til folk, så er det altid den hvide, fordi den kan alle lide. Jeg føler, at den hvide monster, det er en fitnessbajer. Det er der fordi rigtig sådan, mange. Sådan, alle som træner, det er sådan, det er den hvide monster. Skål for det. Skål. Tid til en incline chest press her. Vi kører lige et par varme opsæts her til brystet her. Så den første brystøvelse, vi kører her. Og fokus er på at komme hele vejen ned, som vi kan se Josh gør her. Du må gerne prøve at se, at vi kommer lidt længere ud. Så det er lige præcis 8-10 reps her. 3 working sets. 5. Stærkt, Josh, det der. Stærkt. 8. 2 mere her. Hele vejen ned ad kys, og så trykker vi igennem. Boom. Ja, tak. Stærkt, Josh. Okay. Stærkt. Let's go. 13. 14. Sidste, kom. Trykke, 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 trykke. Ja, tak. Stærkt, Josh. Så er det tid til fjerde øvelse nu, som er en lat pull down. Vi har noget ryg, og der har vi fokus på at træne selve latten, så bredden af ryggen her. Det er igen fokus på at trække albuen ned til brystet her, langsomt kontrolleret op, træk ned, ja tak. Hvis det er, så må du gerne læne dig lidt over, så læne dig lidt tilbage. Ja, sådan der, ja tak, sådan der. De presser grænser, de pandekager der, de skal sætte sig godt. Det skal de. Ja. Lige i armene. Lige præcis. Ryggen sæt her. 10-12 reps. Fokus på at trække med albuen ned, langsomt kontrolleret, ja tak. God form det der. Stærkt. Super stærkt. God form. Hold den. 10. 2 mere her. 11. Stærkt. Sidste her. Trække, trække med albuen. Ja tak. Langsomt kontrolleret op. Stærkt. Så et nice tip til jer, det gjorde Josh også lige i starten, hvor man sådan har tendens til at læne sig for lige ud her. Og der er jo egentlig ikke noget vejen med det. Men hvis man ikke mærker ryggen særlig meget, så kan det være et godt tip at trække sig lidt tilbage her. Så man læner sig lidt tilbage, så rammer man latten lidt mere. Fordi ofte, hvis man trækker hernede, så kan man godt ende ud i at trække med bagskulderen. Det er i hvert fald ofte det, jeg ser. 1. Stærkt. 3. Stærkt. 10. 1 til drejen til her. Trække, trække, trække. Ja, tak. 1 til. Trække, trække. Stærkt. God form, det der. Stærkt, Josh. Tid til en cable chest flyers her, som selvfølgelig er til brystet her. Det er super vigtigt, som I kan se her, Josh får strikte arme, så forestille sig. Bicepsen skal ramme hinanden i toppen her, så vi automatisk rammer brystet endnu bedre her. Så rigtig mange, de kører sådan her, så bliver det ofte bare skulderen, der tager over her. Ja tak. Stærkt. God form. Gerne køre lidt længere ned med skulderen, hvis det er muligt. Ja, sådan der. Forestil dig, biceps skal ind mod hinanden. Ja tak, sådan der. Lige præcis. Så man kan tydeligt mærke forskel. Man kan tage rigtig mange kilo ved at køre sådan her, men du får ikke særlig meget rum. Brystet kan ikke blive klemt sammen her. Hvorimod her, så vil jeg faktisk få lov til at klemme. Man kan se her, patterne kan lige få lov til her. At komme sammen. Så det er en god sådan tommelfingerregel at forestille bicepsen. Sådan. Jeg føler også automatisk, men aktiverer brystet endnu mere. Så er det tid til noget sideskulder. Lateral raises her med håndvægte. 3 sæt, 12-15 reps. Og så op her. Ja tak. Som kan se her, Josh han kører lidt ud af i stedet for helt ud, fordi ofte fordelen, der er ikke noget forkert i at køre tilbage her, men ofte er det faktisk nakken, der nogle gange kan tage over her, så man bruger en del nakke, og det vi gerne vil lave sideskulder, men igen, vi bruger stadigvæk sideskulderen her, men ved at køre lidt frem, så udelukker vi lidt nakken her, og så bruger egentlig lidt mere sideskulder, så kører det lidt som en Y, og som kan se, så kører han lidt længere ud her. Josh han kan bedre lige at køre en arm ad gangen, og igen, der er ikke noget forkert i det. Sygt. God form. 9. Stærkt. Hold din form der. Langsomt kontrolleret.
Ja, tak. Stærkt, Josh. Tid til sidste sæt her for Josh på sideskulderen, og der presser vi citronen, som jeg altid har sagt. Last set. Best set. Ja, tak. 2. Stærkt, Josh. 3. 7. 8. Stærkt. Sidste her. Og langsomt ned. Ja, tak. Stærkt. Tid til noget bridge curls, den eneste bicepsøvelse her, og så har vi en tricepsøvelse her. I kan køre med håndvægt, det kører Josh også nogle gange maskinen, lidt forskelligt her. 3 sæt, 12-15 reps, og så er det bare all out her. Og et super nice tip, det er altid at prøve at lade albuen være, hvor den her, den rammer. 9, 11. Kom nu. Hele vejen ned, jeg har dig altså hjælp op her. Langsomt ned, sidste her. Helt vejen ned, og sådan der, langsomt ned. Ja tak, sådan der. Tid til noget triceps push down her, og her fokus på hele tiden at sørge for albuene. Jeg ser rigtig mange, de kører op her, og så bruger man meget momentum, men som I kan se, Josh han låser fast, kommer hele vejen ned her, langsomt kontrolleret. Ja tak, op her, bum, ja tak. Det er den sidste øvelse, vi har her. 3 sæt triceps, 12-15 reps. Super nice overkrop, hvor vi lige får kørt det hele igennem. Godt tryk på overkroppen. 2. Langsomt. Stærkt. Kom. Og langsomt kontrolleret op. Og så en sidste her. Ja tak. Langsomt op. Stærkt. Så blev vi færdige med en sindssygt god træning med Josh, han fik presset citron, og jeg håber også, du fik noget ud af det. Vi sluttede lige træningen af med lidt teknik i forhold til dødløft og så videre. Han havde nogle spørgsmål til, så vi også lige fik rettet op på det. Og som sagt, fedt, at du vil være med i videoen og så videre. Jeg håber på, at Josh også kan være med til at inspirere en masse derude. Altså, jeg synes, det er pisse sejt. Du har tabt 45 kilo og gjort noget godt for dig selv, lavet en livsændring og investeret i dig selv. Det synes jeg er pisse sejt, og nu står du her til at bygge muskelmasse. Det er fedt. Husk at gem, like og selvfølgelig smid en kommentar nedenunder. Følg Josh på Instagram. Koldstrup92. Jeg smider lige link på skærmen her. Og selvfølgelig også gå ind og smash mig et follow ind på Instagram, hvis I vil have flere tips og tricks til træning. Og så håber jeg selvfølgelig, I kunne lide videoen. Og så må I have det, som I ser ud. Pissegodt. Hej hej.